Okay, hej alle sammen, og velkommen tilbage til Minecraft. Hvad hedder det? Der er sket så okay, vi skal nok ikke have den på extreme. Sætter den til 64. Nu sætter vi den til fast. Hvad hedder det, men ja, som sagt, der er sket rigtig mange ting siden sidst, og nu lægger jeg lige. Det burde jeg ikke. Jeg prøver at skrue ned. Render distance far. Sådan der. Men ja, der er sket mange ting siden sidst. Siden sidst, I har set med. Med mindre at I har set min livestream, så ved I de fleste af de ting, der er sket. Hvad hedder det? For det første, så har jeg fået lavet det her. Boom. Så er der kaktus. Hvad hedder det? Kaktusfarmen, den er kommet op og køre. Hvad fanden laver en enderman herinde? What? Står og prøver, var i gang med at stjæle vores enchanting table, den ged. Nå. Men, ja, jeg viser jer lige. Hvor blev det for en? Den sætter vi bare på. Hvad hedder det? Så har vi fået lavet døren her. Eller jeg har. Hvad hedder det? De fleste ting, eller ikke faktisk, så de fleste ting, dem har jeg lavet uden at filme det. Men mange ting er også blevet gjort på livestream, så. Og forresten tak til alle jer, som der kom til mine to livestreams. Jeg holdt livestream lørdag og søndag, og det var mega fedt. Så. Men, det I ser lige nu, det er vores nye farm. Som der skal være vores kaktusfarm, som I kan se deroppe, jeg går op og viser jer lige om lidt. Og vores melonfarm, som vi arbejdede lidt på i livestreamen. Jeg kunne lige nå fikse det der vand der, fordi det skulle da irriterende at se på. Water, default. Burde det så ikke ændre sig? Details, water. Fancy. Det, no, nej, det er ikke det, jeg skal ind på. Vi går ind og sætter water til default, og så sætter vi animations der, og water over. Sådan der, så virker vandet igen. Jeg går op og viser jer vores kaktus, hvordan det virker, og så forklarer jeg nogle af de andre ting, vi har lavet bagefter. Så hov, vi skal ikke derhen. Vi skal helt op. Og hvad hedder det, hvis I gik glip af livestreamen og gerne vil have at og gerne vil se den, så hvad hov. Nu er jeg forvirret. Remove. Sådan der. Hvad hedder det, hvis I gerne vil se livestreamen, så kan I gå ind på twitch.tv. Nej, skråstreg Mikkel Wolf. Og link har været i mine gamle videoer, så I burde sagtens kunne finde det. Godt så. Tilbage til kaktusfarmen. Det gror her, og så kan det ikke vokse højere, så det beslutter sig for at falde af, og så falder det ned i vandet, og så ryger det bare med strømmen herud. Og det er der 1, 2, 3, 4, fordi der er også nedenunder med lag, som der gør det. Så det virker sådan. Og vi skal herop senere have lavet noget tag, så det behøver vi ikke at koncentrere os om lige nu og fjerne det der dirt. Så har vi været nede i nogle grotter i livestreamen, som gør, at vi har fået noget mere, lidt mere diamant og noget mere iron og meget mere kul og sådan noget. Og så gik vi i gang med melonfarmen. Vi havde lidt problemer med designet, men det er det, som jeg tror, jeg ved, hvordan vi fikser i dag. Og så skal jeg også lige forklare nogle andre ting. Hvad hedder det? Jeg har opdateret til 1,2,4. Men det har haft nogle konsekvenser. Det har gjort, at vi ikke har Better Dungeons modet mere. Så det må vi vente til at blive opdateret, og så går vi ud, og så finder vi nogle flere dungeons, fordi det ser ud til, at det er noget af det, I bedst kan lide. Og nogle af jer har hørt, hvis lige en hest.
Det er fordi, at vi har fået MO Creatures. Og i livestreamen, der fandt vi Bobby, som blev foreslået af en af dem, som der så livestreamen. Og Bobby, han er en rigtig, rigtig sød hest, som vi har lavet en lille fold til her. Det bliver en af de fremtidige projekter, bliver helt klart at få lavet den lidt flottere, fordi det her, det er sgu da bare for klamt, og det er synd for lille Bobby, at han skal gå rundt herinde. Og faktisk så, hvad hedder det, så drømte jeg i nat, at vi fandt en Pegasus. Og det håber jeg stærkt på, at vi kan gøre. Så det skal vi også have gjort i en episode, helt klart. Hvad har vi ellers lavet i livestreamen? Vi har hygget os, hørt noget musik. Hørt meget musik. Det er en af de ting, vi har gjort allermest, faktisk. Så har nogle af os lagt mærke til nu, at glowstone her, den er sat op i loftet, bortset fra dem, som der hænger på siden her. Og det er fordi, at jeg fik lidt klaus af at gå rundt herinde med de der lamper ud over det hele, så... Det ved jeg ikke, om det var det. Men ja, vi har alle de samme mods på som før, bortset fra Better Dungeons, det er skiftet ud med MO Creatures. Hvad var det? Vi skal have noget glas. Og så er der lige en ting, jeg skal have gjort først her. Kom nu. Sådan der. Og nu løber du ikke ud, så smadrer jeg. Så! Det er fordi, at da vi lavede kaktusfarmen, der failede jeg lidt. Åh, nej! Slem hund! Det er fordi, du ikke skal ind og voldtage den der kat der. Kom nu, løb lidt væk. Kom nu, du plejer godt at kunne lide at løbe. Ja! Nu troede jeg lige, jeg havde dig. Jeg tror også, jeg har nu, medmindre du falder i vandet. Prøv at skubbe dig i vandet. Ja, så kommer du bare op og stå. Ja, kom, ja! Nu har jeg. Nå, du er så sød. Sådan her. Så er du hen på din plads igen. Men det kan rigtig stærkt anbefales, at I går ind og ser livestreamen. I hvert fald bare lige... Hvad sker der? LOL! Vi har lige smadret en skildpadde. Fordi de dropper nogle gange chests. What the fuck? Der er skildpadder over det hele, I kan se. Der er en dernede, og så er der en derhen, der og en til. Det er lidt sygt. Men sådan er det med MO Creatures, og jeg elsker det mod. Det er en af de mods, jeg har brugt i allerlængste tid. Eller, det er en af de første mods, hedder det. Godt så. Men i livestreamen, der fandt vi ud af, at meloner, dem her, de kan ikke gro, hvis der er en blok henover seedet. Og så prøvede vi at bruge en læ, og så tillod vi det, hedder det. Altså, vi gjorde sådan, så man ville kunne plante seeds oven på dem her. Og så vokser der en melon, da vi gjorde det. Så vores konklusion... Ja, præcis! Prøv at se. Så hvis det er en transparent blok, hedder det, altså en gennemsigtig blok, hvilket tilt dirt er, altså det der, som seedet står på her, og glas. Så nogle som de blokke, dem kan man godt, hvad hedder det, dem kan man godt plante seeds under. Så nu burde vi faktisk lidt have fikset vores farm. Prøv at se. Nu skal jeg lige se, hvordan den virker. Klikker på knappen. Sådan der. Perfekt. Så det der sker, det er, at den her blok bliver skubbet op, og så bliver de her blokke skubbet hen for at skubbe melonerne ud over. Fordi at når man flytter en blok med en piston, som der står melon på, så smadrer melonen. Så det bliver sådan, den kommer til at fungere, og så, hvad hedder det, så ved jeg sgu ikke helt, så skal vi have lavet det her i den her side, herop og der. Og så tror jeg, hvis vi har nok meloner. Så kan det altid være, at vi tilføjer et nyt lag eller sådan noget. Men nu skal vi sådan set bare...
have fået gjort sådan, så det her, det bliver duplikeret. Men det ved jeg ikke, om jeg gør. Det kunne jeg godt finde på at gøre, uden at filme det. Det kunne jeg rigtig meget finde på at gøre, uden at filme det. Fordi det er sådan noget irriterende redstone piss, som jeg bruger 100 år på. Nej! Så skal vi have dirt igen. Men I kan se, hvor hurtigt melonerne de gror. Det er helt vildt. Så det her, det vil blive en rigtig god madressource for os. Når vi kommer så langt og har fået lavet det her. Kaktus ind med dag. Vi skal lige have en stack med dirt. Det kan jeg altid godt lide her på. Så. Lad os se. Nu efter den nye update, så kan man jo, så bliver jungletræet bliver lavet om til de der jungleplanker der. Og det er jeg ikke så vild med. Altså jeg har altid ønsket mig det og sådan noget, fordi jeg synes det er ret fedt, at det bliver meget bedre, når man designer hus og sådan noget. Det bliver meget meget bedre måde, at man gør det på. Så lige på det punkt, jeg tror vi går ud og bruger den her økse ud, fordi den er sgu da lidt irriterende, at det er lidt irriterende, den skal tage en hel blok op, så. Så er spørgsmålet bare hvor. Jeg tror i hvert fald vi tager nogle af de store træer, fordi så. Ellers så tager vi bare dem der tættest på lige her. Ja. Selvom vi skal plante dem igen, så det gør ikke så meget. Jeg havde sådan noget krat her. Det er fucking irriterende. Og hvad hedder det? Mange tak for jeres, hvad hedder det, stemmer på på den der video, jeg lagde op med, at jeg livestreamede, og så nogle idéer til en ny serie. Hvad hedder det? Der kom flest på, at vi skulle at vi skulle spille Sims igen. Og det kan da også godt være, at der er noget om det, at vi skal prøve det igen. Det kan vi også sagtens. Så det kan godt være, at jeg starter sådan en serie igen. Men det kan godt være, at det bliver her i ferien, men det tror jeg ikke. Nå, kan vi lige få nogle jungle saplings, tak. Kom nu. Vi skal have en til, så vi kan plante et nyt af de store træer. Ja, det var ikke lige det, jeg var ude efter. Nå, skidt gødt. Vi går ind igen. Nå jo. Så er der noget andet, jeg skal vise jer, som vi fik lavet. Vi har fået lavet vores forting. Den har vi. What? What? Hvad sker der? Den virker da. Hvorfor? Hvad er der sket her? Der mangler sgu da et stykke redstone. Hvad? Det kan jeg overhovedet ikke få til at hænge sammen. Hvor fanden blev den lige skudt hen der?
What? Den har virket hele tiden til livestreamen og sådan noget. Den kan sgu da ikke bare lige pludselig holde op med at virke. Nå, men nu burde den virke i hvert fald. Nej, det burde den ikke. Det skal herop. Så skal vi have vores... Perfektus. Perfekt. Okay, men vi fik fikset vores forfarm, men der skete noget. Lige da vi, da jeg skulle vise de, eller skulle ned og klippe forerne, så var de væk. Alle sammen. Så det er ikke mig, der har gjort noget der. De er bare væk. Hvilket får mig lidt til at synes, at det vil være okay at snyde mig til nogle nye får. Men på den anden side, vi snyder ikke. Ja, det har jeg lidt delfiner, det der. Det ligner en delfin. Den er da venlig, alle. Hvor blev du af? Hvad er det? Nå, den gav mig en fisk. Og XP. Hvor blev fisken af? Der. Luft! Medic! Medic! Vi når det! Nej, vi når lige at få elskader. Hvor er du delfin? Du hopper helt over. Er der ikke noget med, at man kan gøre dem tamme? Du vil ikke gemme dig. Jeg er god. Så længe du begynder at holde op med at skubbe min båd væk. Stop! Ej. For helvede. Nå, jeg ved, at vi har en backup båd inde i en af vores kister. Så... Prøv at tæmme nogle af dem der. Vi har da flere junglesætninger, har vi ikke? Jo, vi har masser. Nå. Hvad var det? Vi skulle have en backup båd. Her var du. Og vi kan lige smide de her kister ind. Dem har vi ikke rigtig brug for alligevel. Hvad hedder det? Og når vi er færdige med... hvad fanden hedder det? Når vi er færdige med vores... melonfarm og sådan noget, så skal vi have lavet noget, der hedder et shut-off system, eller hvad man skal kalde det. Det er sådan, så vi kan slukke for kaktusfarmen. Hvilket jeg ikke rigtig kan tænke mig til, hvordan fanden vi kan gøre. Hej, lille delfin! Der er drikkeolie. Du vil have noget fisk? Du vil gerne have noget fisk. Ah, hvad var det? Hold op! Kan rockerne gøre det? Ja, det kan. Op for helvede. Du kan ikke være bange for mig. Så vender man den om, og så griner. Hej, er der noget fisk? Jeg ved ikke, hvor mange den skal have. Kom nu. Gå nu væk. Oh fuck, en vagl! Fuck! Jeg har sharpness 2! Oh fuck! Nej, nu dør vores lille delfin! Åh, gå nu væk! Vi henter vores guldsvær. Jeg ved, vi har et. Vi lavede det i livestream. Guldsvær. Du ligger heroppe et sted, ikke? Og så enchanter vi det lige. Skal vi sige 5 levels? Vi får det hurtigt brugt op alligevel.
Ah, der var en femmer. Smite. Det er ligesom ikke rigtigt det, vi skal bruge det til, vel? Hvor er du, Vavl? Kom og få med mig at betale. Du skal dø! Dit fede svin. Wow, du hopper også. Et stensvær og en iron hoe. No, vores delfin døde. De der, de er der bare over det hele, mand. Ah, gå nu væk. Nå, vi fik der to af fiskene tilbage. Hej, Bobby. Skelet, du lader dem være. Lad Bobby og hvad skal vi kalde kyllingen? Nej! Lad Bobby og Weirdo være i fred. Jeg kan ikke finde på et navn. Ej, jeg vil altså ud og se, hvad der ellers er skabninger i Emo Creatures. Nå, Bobby. Så cutie. En pil. Fair nok. Og I kan se, at den er slået op til hard igen. Mange gange undskyld for en skorpion. Ja, det lærte dem i livestream, at det var. Og de er farlige. Fuck. Nej, når jeg også dropper de der irriterende unger. Men de giver meget god XP, så. Undskyld for, at den ikke var på hard i lang tid, men det var fordi, at jeg havde helt glemt, at det var en hard serie. Og normalt så var det i singleplayer, der spiller jeg enten på normal eller hard. Og så, så havde jeg åbenbart spillet på normal sidst. Så det må jeg meget, meget undskylde. Jeg ved egentlig ikke, hvad der er den her vej. Et får. Er du en af dem, der stak af? Fy skam dig. Ui, du skal altså tilbage. Fy. Hvad er det? Jeg kan høre en mus eller en rotte. Swamp biome. Nå jo. Vores originale spawn point, det ligger den der vej. Kom nu, vi vil se nogle nye monstre. Vavløf. Kom, skal vi have brændt. Kom væk, zombie. Nå. Du ved nok ikke rigtigt, hvad du skal gøre nu, hva? Ah, hold nu. Hvad fik vi nu? Iron økse eller iron svær? Vi får mange iron tools i hvert fald. Vi har bare ikke noget at bruge dem til. Fordi vi har så meget diamant. Selvom der er nok... Altså... Jeg tror, at de næste... Altså, efter vi har brugt det her set op, så tror jeg, at jeg laver... at jeg laver diamantværktøjer af det hele. Og så enchanter der. Det skal enchantes, ellers... Jeg synes virkelig, at der er mange ting i Minecraft... Eller tools, som der... Efter der kom enchantment... Så er det lidt spild at lade være med at enchant, synes jeg, fordi... Altså, de fleste, de har jo levels til det alligevel. Og selvom du enchant med bare et, så gør det altså faktisk en rigtig, rigtig stor forskel. Ja, ja. Det er assassin. Det er det, de kalder mig. Åh, nu bliver det dag. Så kan, vi kan se nogle af de nye hostile, hedder det, monstre. Gå væk! Nej, nu kommer ungerne. Hvorfor kommer der ikke nogen unger? Nå, så kan vi se nogle af de væsener, der er med MO Creatures, som der ikke er onde. Vi skal nå at dræbe den der varulv, inden han bliver til en god, eller hvad man skal sige. Der er alle forne, mand. Det er jo alle dem, som der stak af. Nå. Vi glemte bare alt om zombien.
Og ja, har vi allerede brugt vores guldsvær snart? Holy fucking god, man. Der er en rotte! Smut. Men vi vil gerne have kul. For kul, det har vi brug for med alle det sten, vi smelter, man. Og kul, det er bare sådan en irriterende ressource at mangle. Hvis du ved, hvad jeg mener. Altså, det er virkelig irriterende. Hej, creeper! Det er så nice med sharpness 2 på diamantsværd, så kan man bare 2 hit de fleste monstre. Selvom jeg gad godt at have, at jeg kunne one hit dem. Det ville være awesome. Der er en stor rokke. Der er faktisk 2. Det er noget af det, jeg elsker allermest ved MMO Creatures, det er, at der er så mange vandvæsener. Det er virkelig fedt, fordi det synes jeg Minecraft det mangler. Nogle fisk, eller... Ej, måske ikke lige fisk. Men nogle flere væsener, der lever i vand. Og måske nogle onde. Nogle onde, som der kommer i vandet, det vil være mega fedt. Fordi det synes jeg, vandet det mangler. Der er ikke så meget ved at være ved vandet i Minecraft. Det er sådan. Altså for det meste, så laver jeg huse der tæt på vand, fordi det er praktisk. Nej, Rotte. Nej, det var en skildpadde. Min lille ven. Hej, Bobby. Hvad så? Er du fresh? Det kunne jeg ikke. Jeg kan ikke glemme, at vi allerede har brugt vores guldsvær snart. Men selvfølgelig, det er jo det her, det dårlige ved guld, det her, det bliver brugt så hurtigt op. Så, det må vi leve med. Vi skal virkelig også have nogle flere enderpearls, og så skal vi se at komme til nether. Det er virkelig, nether det er en af de ting, jeg allerhelst vil. Sådan, fordi at vi skal have noget blaze rod og sådan noget. Nej, det ligger vi på plads. Vi skal sgu ikke slippe op på alt det lort. Og så meget gunpowder vi har, mand. Mega nice. Nå, men melonen, de kunne godt gro, ikke? Ja, det kunne de. Okay, det der bliver det sværeste for mig, det er, at vi skal have... Redstone, den skal køre hele vejen over til den her også, og så om på den anden side. Og så skal det føres ind til vores base. Og det sted, hvor jeg havde tænkt, det skulle være inde i vores base, det sted, vi aktiverede den. Det havde jeg tænkt, hvad hedder det, skulle være her. Der kunne vi have knappen. Men jeg tror, jeg ordner det der kaktus. Off camera, eller et kaktus. Det der redstone og sådan noget med vores melonfarm. Det tror jeg her. Så. Men det var alt for den her episode. Det var nok mest bare info og sådan noget. Alligevel, mange tak fordi I så med. Jeg ved godt, det ikke var en så lang episode og sådan noget, men jeg har ikke så meget, hvis vi kan lave. I næste episode, der tænker jeg, at vi kan gå ud og finde en mage til Bobby. Så så det tror jeg, vi gør i næste episode. Det var alt for nu, alle sammen. Tak fordi I så med. Hej hej.